Hvorfor ser du så mut ud? Jeg har travlt. Michelle har travlt. Det er virkelig sindssygt sådan. Jeg har lige postet på min Instagram, at jeg, imens jeg er på ferie, at jeg har lukket for salget på min, den der skræddersyde træningsprogrammer. Fordi jeg kan simpelthen ikke nu. Altså sådan, det er jo bare godt. Det er jo bare sygt godt, men... Hvor er du henne lige nu? Jeg er i München, i min mors lejlighed, fordi hun arbejder her på halv tid. Så vi sidder bare med udsigt ud over byen og hygger os. Og mor, you look very pretty. She looks like a Victoria's Secret supermodel. I don't have, og så skal I kigge ned, når mor bliver hentet af sin limousine. Oh ja. Yeah. Jeg spurgte Jose, om hun ville være min kameramand i dag. Og she gladly said yes. Min hud, den var lige blevet så fin, og så kom der sådan lige en lille kærezoom ind. En lille makker, der tænkte, jeg skal med på ferie. You're not invited to this party. Jeg har blåbær ud over det hele, for jeg spiser en blåbær smoothie bowl. Min mor er pænere end din mor. Yippie! 10 ud af 10. Mor, han er 10 ud af 10, men... Han er for gammel. Alright, Josephie, give os en OCD. Okay, så mine sandaler er fra Box. Min nederdel er fra Sisti. Min top er fra Zara. Min taske er fra Ellen. Min søde veninde, der har lavet den til mig. Michelle, what are you wearing? Kjoler fra Vemoda. Sandaler er virkelig slidt og gamle, dem, når der bare til at sige those. No. Okay. Og min taske er fra Mads Nørgaard. Mega praktisk, fordi der kan være alt muligt i. Lige nu så er vores mål, at vi skal ned og udforske München, fordi vi aner ikke, hvad der er. Ja. Yeah. Din makeup, den er pæn. Du er så meget brun ud, end jeg gør. Jeg har virkelig lyst til at tage sådan en English muffin med på vejen. Det er virkelig svært ikke at sådan kigge ind i den der. Ja, jeg kan godt forestille mig. Vacation, oh oh, I wanna go. Altså, jeg synes, der er op til år, det her. Det er fucking nice. Vi lige filmer en TikTok til Bang Twins. Because in case you didn't know, vi har en TikTok-profil sammen. Det er virkelig nogle påfærd, der synes bare to. No, you actually look very pretty. Okay, supermodel. Okay. I have such a pretty sister. Okay, the first thing... Okay, hvorfor siger du på engelsk? Det første, vi skal have, det er, at vi skal ud og finde en kop kaffe, fordi vi vil godt have en iskaffe. Okay, vamos. Vamos. Kunne vi egentlig søge på sådan... Hvor det nærmeste er det henne? Burde vi en anden dag sådan, så det helt samme tøj, hvor jeg så bare går rundt og filmer TikToks? Ej. Pretty. Hvad er det, der står? Hvad er det? Det der står hail, eller hate. I think we found the place. Er det der, vi går ind? Ja, det synes jeg. Så fandt vi ned til downtown, tror vi. Ej, Josephie, hun claimer, at hun er den bedste tourguide i hele verden. Okay, hvor er vi henne lige nu? Rapsen. Hvad hedder den? Okay. Feral. Vi er på en café, der er meget nyttet. Og vi aner ikke, hvad tingene koster her, men vi synes bare, at det var så flot. Det er, hvad der sker, når man beder om en iskaffe uden mælk. Hvad er Josef fed? Det er faktisk en virkelig fedt glas, vi kigger. Cool. Ja. Vi har været hen og hæve penge, fordi de tager krop. Så er i Tyskland. Velkommen til Tyskland. Jeg tror, det er første gang, du ser i dag, du er sulten. What? Og klokken den er? Den er halv et. Ja, det er en rekord, tror jeg. I think this is a new record. Hej, de er op. Ej, just der skulle ind. Ej, what? Er det ikke den? Hej. Kan du se min tisse, hvor det er nu på mig? Ej, det er bare pis. Må jeg lige have min lavbrugstange? Ja, Michelles taske den knækkede lige, så nu skal hun... Det ser skide godt ud. Det skørte. Prøv lige at overveje, at de har bukser. Very nice. Nu er vi på vej super langt, fordi Josephine, hun er træt, så jeg kommer til at proppe min energidrik i den, så hun kan få lidt energy. Vi har det varmt, og vi har lige fundet ud af, at vi har en halv times skolegang hjemme af. Og vi vil, eller sådan, nej, det er fordi, så er vi ikke engang hjemme endnu. Nej, så er vi ikke engang hjemme endnu, men det er fordi, der er en park, der hedder English Garden, som vi godt vil sidde og spise i, fordi at, et, den er mega hyggelig, og så to, det er tæt på der, hvor vi bor. Se lige, hvor sød hun er.
Men vi nu sat os hen i floden. Ej, her er så rart. Update, vi er ved at finde hjem af, men... der er langt. Vi får... Åh, ja. Har det varmt, og jeg tror, jeg skal tisse. Det er sygt, at man bare kan gå ind og vlogge ind i et kamera, for de aner ikke, hvad man siger. Se, peeps, I'm never gonna see again. Åh, det skal jeg ikke sige på engelsk. Hold kæft. Den har vi taget. Yes, nu Josephie and I på vej til dans, eller vi håber, vi kan komme ind. Fordi vi kan ikke købe nogen sådan prøveteam på nettet, så vi går bare derhen. Og jeg har min nye tie-dye bukser på, og Josef, hun har nogen på, der er alt for store. Oh, oh, titty. Okay, så skoene er bare Nike, og bukserne er Zara, og trøjen er også Zara, og the sunglasses er Ray-Ban, og tasken er... H&M. H&M. Skoene er Josefs, bukserne købte jeg i dag, jeg aner ikke, hvad markedet er. T-shirten er Josefs. Okay, per usual, så er mig og Josef alt for sent på den. Så vi er ved at komme for sent til dans, og vi ved stadig ikke, om vi kan komme ind. Hvordan var det? Altså, tag i betrækning af, det hedder Advanced, så... Var det ikke særlig advanced? Det var ikke super svært. Men det var meget hyggeligt, hun er mega sød, hende der danselærer, så jeg tror lige, vi skal snakke med hende. Hun var virkelig pæn. Ja. Vi har besluttet os for, at vi er ikke færdige med at danse endnu, for vi har kun danset en time. Normalt danser vi 6 af gangen. Jeg gør. Jeg gør ikke. 6 timer af gangen. Så vi skal lige ned og finde nogle TikToks. Fordi Michelle vil ikke med til jazz. Jeg vil ellers gerne danse jazz. Det kommer aldrig. Eller jo, jeg har faktisk danset jazz en gang, men jeg var virkelig lort til det. Det er herfølgelig. Jeg synes, at vi går og filmer TikToks på gaden. Jeg skal vise, hvad vi lige har lavet. Der var sindssygt mange, der råbte TikTok efter os. Jeg vil ikke lyst til sådan helt koldt, crisp vand. Men Josef vil have en is. Jeg vil have en is. Cute. Vil du give en imens? Jeg har ikke en is også. Jeg tror ikke engang gæt på, hvor mange skridt vi har gået i dag. Skal vi gætte? Jeg tror, vi er nået 30. Det tror jeg ikke. Jeg tror, vi er nået 25. Ja, okay, du kan godt have ret, ja. Jeg skal også sådan en chokoladeis. I gørs! Ej, men jeg var på for den sådan, jeg vil lige sådan ingefær juice. Kan vi ikke finde et ingefær shot eller andet sted? Hvis den der helseforretning er åben. Jeg har min fødder, men det gør lige værd lige sådan. Det har jeg også. Ein Eis in Becher, zwei Kugeln. Die Schokobrezel. Und die dunkle Schokolade. Så man også is blevet dige. Det ved jeg ikke. Schokobrezel. Ja, det er smart. Ich darf gern eine Cola Light. Det er hvis nogen var nysgerrig i, hvorfor Michelle ikke må låne mit tøj, så er det min helt nye t-shirt. Så nu har nej, du skal ikke tørre det ud, din store idiot. Og hvad har du at sige til dit forsvar? Det er fordi, den smeltede, før jeg nåede. Nice! Vi kan seriøst ikke mere. Normalt tager vi aldrig elevatoren, fordi vi synes, at det er mega åndssvagt, når man kan få nogle ekstra skridt op ad trappen. Yeah. Men vi er helt knæst. Det var der, vi endte. Og jeg skal stoppe og kigge der. Det var faktisk ret nice at filme og dokumentere, og jeg har næsten ikke brugt min telefon i dag, fordi jeg bare sådan har dokumenteret alt med kameraet, og det synes jeg var virkelig rart faktisk. Og så er jeg glad for, at Josef ville filme. Hvis I er nede hertil, så tak fordi I har set med. Hvad skal man sige ellers? På videresehen. Så må I bare have en mega nice aften, morgen, eftermiddag. Når I ser den her. Hej hej.